På trods af alle de barnlige deltagere har dommerne alligevel sagt ja til at se den 20-årige Natasha optræde her i X-Factor-konkurrencen. Daniel Johannesen, 18 år, glæder sig meget til at se Natasha optræde. Hvad glæder du dig specielt til at se Natasha optræde? Jeg glæder mig meget. Carsten Andersen, næsten 20 år gammel, glæder sig også til at se Natasha optræde. Hvad glæder du dig specielt til? Jamen, jeg glæder mig meget til at se det engagement, hun kommer med. Jeg håber, hun kommer med meget positiv energi, og der er meget voldsomme udfoldelser, vi kommer til at se. Jeg forventer et stort slået show, hvor publikum går fuldstændig amok. Tror du, hun bliver stemt videre? Det håber jeg, fordi vi har trænet meget hårdt de sidste 2 uger til det her forløb her, og jeg skal frem til det gør jeg. Det er nok. Det vil jeg gøre den anden. Sandy Ejlsøk Fornes er dommer i dette års X-Factor på Odense Katedralskole. Og Sandy, hvordan har standarden været indtil nu? Blandet følelse vil jeg sige. Altså vi har jo ikke set så meget endnu, men engagement, altså der er ikke stor engagement fra deltagerne indtil videre. Synes du, der har været nok musik i dag i årets... Mere end rigeligt. Mere end rigeligt? Ja. Hvad ser du mest frem til ved optræden af Natasha? Det bliver nok at se hendes kurver ligesom danse til musikken og bevæge sig i takt med... Ligesom at mærke, hvordan hun virkelig nyder showet. Fordi hun er et supertalent. Ja, og hun har det der med hofterne, og ja, der er gang i. Den tredje dommer, Daniel, har udtalt, at han glæder sig allermest til at se Natasha ryste røven. Jamen, det er jo nok det, vi alle sammen 3 dommer glæder os mest til i aften, fordi det er jo en omtalt og omdiskuteret propos, hun har med sig. Så ja, det vil nok være det, vores aftens højdepunkt bliver... Og så er vi klar til at se Natasha optræde. 20-årige Natasha er nu klar til at komme ind til dommerne. Nej, jeg hedder Lonnie. Lonnie? Ja. 20-årige Natasha alias Lonnie er nu klar til at komme ind til dommerne. Og jeg, Ryan Seacrest alias Mads Ellesborg, The Coach, har interviewet hende. Hvordan har du det? Du skal ikke dommeren med igen? Ja, så jeg har faktisk ude mørket, ikke? Så det er faktisk første gang, jeg skal prøve noget her, og ja, min mor var bare på ryggen, nu gør jeg det, altså. Du skal huske, de 3 dommer sidder derinde. Du skal det i dag, men du skal ind, og du skal virkelig fyre den af. Ja. Okay? Super. Ja, jeg er lige ved at have møde. Ja, super. Så går det hjem. Tak. Hej, jeg hedder Lonnie. Goddag, Lonnie. Hej, jeg hedder Lonnie. Jeg vil gerne synge Janne, feedback. Jeg har øvet mig meget lang tid. Min mor opfordrer mig til det her, så... Hvad hedder din mor? Min mor hedder Uber. Hvad går der lave for dag? Du er okay. Jeg hænger ud nede til stedet. Jeg har også en gul ruder på. Så jeg synes bare, at vi bare kører. Okay? Du er din rigtig glad. Perfekt. Du fik med, eller hvad du hedder. Vi skulle lidt højere. Der er lidt
Connie forlod jo scenen i vrede. Hvad har I at sige til det? Ja, jeg vil bare sige, hun var ekstremt dygtig, altså hun skal bare være videre, det var det største talent hele dagen, altså. Men enigheden blandt dommerne er... Jeg synes, hun var topfed. Altså... Hvorfor sendte I hende så ikke videre? Det må være lige ord, der stod igennem, fordi at hun havde jo en del af sangmæssige problemer, det var jo tydeligt at se, og... Men er det ikke også noget med, at du har din menstruation i dag? Der har jeg jo ikke så mange kvindelige kønshormoner, så nej, det gider jeg egentlig ikke udtale mig om her, så... Tydeligvis en, der er ved at komme i overgangsalderen. Det var alt fra X-Factor i dag.